årets vigtigste kamp er det efterhånden gået hen til at blive. Ja, hos Sønderjyske er man klar over vigtigheden af en af SAS-ligaens vel nok største bundfinaler til dato. Og selvom banen ikke ligefrem er i Champions League-tilstand, er spillerne klar til bundgyset. Tror du på overlevelse, hvis I henter sejr over Randers? Ja, helt sikkert. Så har vi fået 9 point i de sidste 3 kampe, hvis vi vinder i morgen. Så det gør jeg også, selvom der skulle være et andet udfald af kampen i morgen, så tror jeg stadigvæk på overlevelse selvfølgelig. Så. Hvis du skal prøve at lave et odds på den her kamp, hvad vil du så tro, den ender? Jeg tror, vi vinder 2-0 i morgen. Jeg tror ikke, de får scoret mod os, og så vi har haft pæn gang i offensiven de sidste par kampe, så det får vi også igen i morgen. Det var ikke let at få et glimt af sønderjyske spillerne denne eftermiddag, da holdet havde valgt at lukke træningen på grund af de vigtige forberedelser. Et meget godt billede af, hvor meget kampen betyder for sønderjyderne. Nej, vi skal finde gode spil frem i hvert fald ikke, fordi de gør det også godt, synes jeg. Men omvendt så synes jeg også, at vi spillede rigtig godt mod Silkeborg, og der var nogle okay takter mod Køge også, så det vi skal holde fat i vores selvtillid og så ud over stepperne. Netop det her med de seneste par kampe, der har I hentet 2 forholdsvis sikre sejre. Kan I bruge det til Randers-kampen her? Ja, det er klart. Altså, sejre det er jo selvtillid, ikke? Og jo mere selvtillid man har, jo større chance er der for, at man vinder kampen, det synes jeg.